Guten Højlund, og velkommen tilbage til kanalen. Det er Tobias her. Jeg har fundet det her spil ind på Xbox Game Pass. Og der har jeg simpelthen fundet det her Minecraft-spil, som er lavet af folkene bag Minecraft. Jo, den er god nok. De har lavet det her spil, der hedder Minecraft Dungeons. Og nu kan vi lige prøve at høre. Nu kan vi se her nu. Traveler lige en tur til Squid Coast. Og prøver lige at høre historien. No doubt this is the work of the evil Arch Illager and his minions. They sweep across the land like a ravenous scourge, subjugating or destroying all in their path. This is a time for heroes like yourself. Make haste. The villagers have need of you. Godt så. Jamen, vi starter her. Det hun fortæller om, det er jo som sagt, at de her kære minions af en eller anden gut har simpelthen smadret og brænder diverse ting ned, ikke? Og sådan noget med, at man kan finde objekter her. Så kan man tage der. Det er ægte Diablo-stil fuldstændig. Det er det, vi kalder for gamer-tale, kalder for point and click. Der. Lige ved at mærke, så der var meget rigtig mange der. Hej, hvem er dig her? Og man ved, at zombierne de har samme liv som plejer her i det almindelige Minecraft-spil her. Nu prøver jeg at se noget her, der var ikke noget der. Og vi, lad os prøve at se, hvor langt vi når her. Nå, den der. Eller der. Åh, så man kan simpelthen højre. Så er der en due. Sådan. Okay. Okay, på den måde. Jeg ved ikke, om der er mere hænder, eller om der er noget på her. Så det vil sige, at det er simpelthen et god klassisk point-and-click-spil. Nu kan jeg se her. Sådan, ned med dig du. Og der er også. Og der er også. Okay. Sådan, det er fint med os. Det gør vi, hvad vi kan. Sådan, så egentlig er det. Ja, ja. Pillages i god gamle. Hvad har vi der? Supplies. Der er også mad. Sådan. Ej, men så betyder jeg at regenerere mig. Det er jo ikke klart. Okay. Vi skal den her vej. Vi skal den her vej. Halle her og den her vej. Det klarer det meget godt. Det klarer det meget godt. Okay, raket. Okay, så vi kan lade mig trykke i. Okay. Right click the firework arrows in the artifact category to equip them. Okay. Ja. Select an item. Okay, you want to enchant. Den der, helt klart. Select enchantment. Change sharpness. Boom, boom. Okay. Ja. Så har vi gjort det. Hvad så med den der? Kan vi enchant den eller sådan noget?
Fusion. Too expensive. Nå, okay, jeg har ikke nok. Okay. Ja, så, så det er sådan noget stort, lidt ligesom vi kender fra... Now that the artifact is equipped, you can use it whenever you want. Okay. Med enten et eller to og sådan. Nu er jeg selvfølgelig på et eller andet. Det er fint nok. Det gør vi. Hvad med dig? Sådan. Hvordan kommer så det? Hvordan kommer det over? Ikke med mig. Så løber vi det. Vi skal ikke lade rullefald ud over kanten. Det er dumt. Kan gøre det her måde. Okay, her driver jeg os lige fuld igen. Så er det, men jeg er ikke fuld, men er fuld af liv i hvert fald, ikke? Jeg ved ikke med kisten, hvordan fine vi kommer derovre. Han kommer også af kisten. Aha, ja, okay. Okay. Nej, nej, nej. Man skal bare sørge for, at man står lige overfor. Så sker der ikke noget. Der fik vi lidt der, men det er cool nok. Det er cool nok. Hvad har vi her? Ned, ned, der. Og så den der. Hvad har vi her? Er det flere? Er det flere, der skal have tæsk? Jeg er klar. Jeg er fuldstændig klar. Det er fuldstændig ligesom i Diablo. Og ja, der ikke kender Diablo, jamen så vil jeg anbefale, at I prøver at gå ned. Søg på nogle videoer med Diablo. Om det er Diablo 1, Diablo 2 eller Diablo 3. Jamen, så er der helt klart noget der. Sådan, victory! Yeah, all right! They're still out there somewhere waiting for a hero to find them. Yes! Jamen, det er mig, der er helten jo, ikke? Eller, det vil jeg høre mene der. Ja, så er der en der. Okay, ja. Vi fortsætter. Hvad har vi der? Kast... Wow, okay, jeg fik en fisk, fiskestang. Sådan der, yes. Sådan der, okay. Mission select. Skal vi, vi skal videre i Creeper Woods. Oh yeah. Gear drop på noget, faktisk. Okay, fisk, okay. Jeg skal lige lære det her spil at kende også, ikke? Men det er altså en Creeper Woods. Jeg har lidt på fornemmelsen, at der er måske lidt flere fjender, end der egentlig plejer at være. Men det skal vi da klare. Jeg er ret vant til de her point-and-click-spil, den spiller rigtig meget helt tilbage i... Ja, snart i 1997-98 stod, hvor den første Diablo kom frem. Somewhere in these woods, a caravan is transporting villager prisoners to labor in far-off lands. Find the caravan and stop the illagers. Or there's no telling what dreadful doom will befall our villager friends. Okay. Jamen, så må vi stoppe dem, jo. God klassisk, nu skal jeg hakke og slå jer ned stil. Okay. Ja, kom da. Lige pas på, at jeg har nok pile. Har 78 pile tilbage, ikke? Og der er en kompis. Ja, der ligger der noget der. Og der er langt mange, hva'? Ja, okay, det er lige til det her spil. Det er ganske udmærket. Det kan jeg godt lide. Yikes, der er mange mand. Har du hvem, mand? Det er jo helt fjendelandskab, det her. Nå, det her vej. Haha. Ja,
Er sådan noget, eller hvad? Du troede lige, jeg kom fra den anden side. Det gør jeg bare ikke. Du kan godt lægge dig ned, kan du? Ja, det er faktisk gerne. Det virker ganske måske på det her spil. Det synes jeg er ret fedt. Ja, ja. Så er der haller. Så er der en laks. Oh ja, yeah. Prøv så meget, jeg er Robin Hood i. Hvad betyder det? Åh, okay. Har man simpelthen smidt dem? Nå, fair nok. Det er næste checkpoint, der er. Altså ned der dystre musik det her, må jeg sige. Er der den her vej? Er der? Her var der. Jeg ved ikke, om man får noget for det der. Oh ja. Yeah. Skyder så speeder den meget. Prøv at se, så sidder en pige fast i mig. Haha. Bliver han sej. Og der sidder to pige fast i mig. Tada. Åh ja. Okay. Kom ind i nyt sted. New location. Yikes. Yikes. Gør jeg ikke noget af det her. Jeg ved ikke om nogen, om der er nogen holdbarhed på den her, det her svær her. Så jeg sådan kan samle svær op. Det er sådan noget, vi kan finde ud af her. Nu skal jeg bare lige have udryddet den her hele molechausen her. Okay, det er sådan en ren labyrint måske noget. Ah, hvor er den nok? Det er æderkopper hernede. Væk dig. Væk så. Så vi går. Oh shit. Oh. Det var vist med en helvende ord forstand det der. Var det må her. Jeg står der ved sin. Oh, vi har med til find a way around. Der er åbner en map af dem. Nej, jeg ser lige nok ud. Ja, jeg vil godt finde vej rundt. Nej, okay. Det var dårligt rundt der. Så er der en Nielsen. Derfor hedder den Creeper Force. Der er masser af Creepers. Kan jeg komme ned med mig? Ah, jeg skal måske op på en eller anden måde. Ah! Jeg tænker, hvor er æderkopper også? Er det det, jeg tænker? Hvad er det, der er æderkopper? Ja, jeg skal... Jeg skal ikke på en måde op der, eller hvad? Jeg skal måske ikke bare rundt her. Skal jeg nok. Hallo. Hallo. Ah, skal jeg ophætte det mig? Ah, okay. Nu kan jeg se den. Ja, ja, ja. Hvis vi tager mapper. Aha. Ja, ja. Vi skal hele vejen rundt. Hallo. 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 Ah, hallo. Wow, det var hurtigt, det der, mand. Jeg ikke sige, mand. Væk dig.
gemmer sig, de der banditter, mand. Shadow Brew. Okay. Det er måske usynlig. Det er desværre ikke. Nå, okay. Ja, hvad sagde jeg? Lækker. Ja, come on. Okay. Så hakker vi. Så er der hakkemad. Oh yeah, så er lige det. Oh yeah, så er lige meget. Yeah. Ja, det er jo ret fedt spil det her. Det kan jeg godt lide. Oh. Jeg skal selvfølgelig huske at koncentrere mig. Se, nu har jeg pilen i mig igen. Det kan ikke gøre godt, som man siger. Der har vi. Hallo. Så er nu fast. Det er totalt dysteragtig med en. Hvor har vi han? Kan du gøre det? Her er der supplies. Oh yeah. Og brød også, hvor har vi over. Oh. Der er spændende, andre spændende ting, så er han. Der er vores. Nej. Det var der ikke. Så går vi da bare ud igen. Oh, fedt. Ej, det kan jeg faktisk godt lide. Det er okay. Det er faktisk ganske udmærket spil. Åh, oh, nej, ja. Er der sådan en spawner i nærheden, eller hvad? Jeg er næsten to med alle de edderkopper, der var lige på vej der, var. Hvor er der? Er der? Er der? Så de er simpelthen bange, når man så angriber dem. Okay. Fair nok. Tada. Ja, han går den bare helt over. Sådan. Sådan, Johan. Er der mere hernede? Det er lidt dystert, ikke? Der er ikke mere her. Okay. Så skal vi videre herover. Picked up wolf armor. Sådan. Nej. Der er sådan en wolf-kostym på eller noget. Nå. Vi skal finde en karavane der. Free the villagers. Der er dem også tænkt mig at gøre der. Nu skal jeg bare se. Ja, ned med dig, mand. Oh yeah, prøv lige at se mig. Ja, dæk. Åh, nej, dæk. Der er en mere. Bare nu lige to mere. Der er en der. Og den der. Så er det gris. Der er en mere om nu, så har jeg ikke gemt den her sidste. Bare ikke gemt den sidste. Hallo, I banditter. Hvor er den sidste? Ja, nu. Fortæl dig bare, shhh. Ja, fortæl dig bare, shhh. Hallo. Så jeg ikke lige, det skulle være. Jeg tror, det var nok lige, jeg gjorde. Sådan der. Find exit. Det gør jeg så. Sådan der. Årh, det er en ordentlig armor, det vil jeg også have på. Thank you.
Nej, nej, nej. Væk. Eller. Ah ja. Ja, total Night of the Living Dead, hvad sker der for det her? Ja, og jeg lægger ikke, okay. Jeg skal da også have en smule smag, hva? Jeg synes nok lige, sgu. Nej, nej. Kom. Det er jo også en bøde. Det var så bare, at jeg havde i forhånden, okay. Jeg kan ikke vide, om man kan bruge det til at opgradere, men det kan jo der, der kan være den der. Yikes! Bare vej. Nok lige, du skulle det. Ah, nej, nej. Ah, hak. Så er det jo lidt bævle. Læg dig. Uh-oh. Au. Oh. Det er piger. Det er udgangen. Kunne det godt være, at den er ret så beskyttet, hva'? Ej, det er bare endnu en dungeon, det her, mand. Hvad sker der? Hallo? Hvad er det, der? Læg dig. Læg dig. Oh yeah, jeg så lige det. Ja, så man lige meget, hva'? Så er det ligesom at spille Diablo det her faktisk, bare med Minecraft. Ja, nej, nej, det er fint. What do we need more arrows? Hak, hak, kika, hak, hug nu. Skål. Det er også. Åh ja. I do it. I do it. Ja, lækker. Jeg klarer den. Og vi redder den. Det gør vi. All thanks to you. Simpelthen. Kun til mig. Så skal vi lige tilbage til campen her igen. Tada. 244 i pileskud. Ja. Tasty bone. Okay, vi fik den. Here distance howling. I should tasty bone. Okay. Fantastisk. Hvad var det over? Ah. Okay, random gear koster, ja, en kæft. Fik en pickaxe. Sådan. Jamen
Jeg håber, I nyder den her første del af Minecraft Dungeons, jeg vil lave nu her også på kanalen. Som en næste i en serie. Så smid ind i videoen et stort fedt like, så vil jeg være rigtig glad. Kan vi komme op på 5 likes, så er jeg ekstra glad. Og når jeg så trykker på den her like-knap, og hvis I endelig skulle dislike, så skriv endelig hvorfor dernede i kommentarfeltet, hvorfor I ikke kan lide videoen. Og bagefter så tryk på abonner-knappen, eller subscribe-knappen, så den også sidder på engelsk. Så kan vi lige lære noget engelsk i dag. Og når I så har gjort det, så tryk på den her dejlige, dejlige klokke dernede. Fordi den fortæller jer lige så snart, der kommer nye videoer op her på kanalen. Jeg ved godt, at der ikke kommer så mange videoer op her på kanalen lige i øjeblikket. Men det er simpelthen på grund af både, det er på grund af min bacheloropgave og min eksamen. Og det tager lidt tid, og det skal jeg også have lov til. Så en gang imellem får jeg lige et lille hul til at lige kunne lave en video eller to. Men jeg har jo stadig en masse andre videoer, jeg også stadig laver endnu. Så det er lidt mere at få tid til det, og få det hele til at passe sammen. Men med det, der vil jeg håbe, som sagt, I gider at følge med. Så vi ses derude. Vi ses i fremtiden. Vi ses i næste video. Det bliver fedt.